består i først og fremmest, at den er mennesket overlegen på mange områder. Man siger i øjeblikket, at det er et spørgsmål om få år, før vi har det, der hedder superintelligens, og en kunstig intelligens, som er superintelligent, den vil være bedre til alle ting, end de bedste mennesker er på alle områder. Og det vil sige, at den er generelt menneskeheden overlegen. Og hvad det kommer til at betyde, det er selvfølgelig et meget vigtigt spørgsmål at forholde sig til. Og der ser vi ikke ud til at være ordentligt forberedt på det endnu. Det er et politisk spørgsmål, det er et økonomisk spørgsmål, det er et erhvervsvirksomhedsmæssigt spørgsmål, som vi kæmper med, og som man ikke skal overse. Men det folk håber på kan ske, og det der gør, at der kan være en idé i at udvikle de her fantastiske teknologier, det er selvfølgelig alle de muligheder, som opstår. Og der er håb en uundværlighed. Som jeg fik sagt i det her udsendelse, der håb virker ikke, hvis ikke det er noget positivt, eller noget attraktivt, eller noget livsmæssigt at fokusere på. Det vigtigste, det er jo selvtænkende mennesker, der er oplyste. Ja, jeg er enig. Oplyste mennesker, som Grundtvig kom med. Vi skal være selvstændigt tænkende og oplyste mennesker. Ja. Det må være det vigtigste, vi er i verden. Det er det, der giver 13-tallet. Selvstændigt oplyste tænkende mennesker. Ja. Og hvis vi ikke bliver til mennesker alle sammen, hvis jeg alle sammen bliver til computer og sådan noget, så vil jeg ikke døve i den verden. Jeg vil ikke døve en verden, der styrer computer og IT. Det er ikke den verden, jeg drømmer om. Men jeg er sådan set helt enig, at hvis ikke du er et selvstændigt menneske, så er du ikke sådan rigtig fungerende. Og hvis ikke du er oplyst, så handler du på et dårligt grundlag. Så vil du træffe mange dårlige beslutninger, fordi du ikke læser situationen og helt ved, hvad du skal gøre. Så det er sådan set fuldstændig enig med, og jeg kan da sige, at noget af det, jeg har brugt mange år i mit eget liv på, det er at fokusere på glæden ved at lære. Fordi hvis du har glæden ved at lære, så har du en rigtig god forudsætning for at blive en oplyst menneske. Hvis du har glæden ved at lære, så vil du også opleve livet tilstrækkeligt frit. Fordi det er rart at have det rart, og det er dejligt at lære nyt. Hvorimod det er kedeligt ikke at lære noget, og det er ubehageligt ikke at lære noget. Så hvis man har den der glæde ved at lære, så får man det frie, oplyste menneske med en større sandsynlighed end ellers. Så jeg synes, det er fuldstændig enig med dig, så det er en rigtig god pointe. Jeg er jo journalist, og alle kender TV er jo en oplysende tv-station under folkeoplysning. Og det kursus, jeg går på, og det er jo Torben Drejer og Lise Juhls skyld. Lise Juhl, det er en, der sidder der med en til med os. Lise, kan du lige sige hej, præsentere dig selv, og fortælle, hvad er en TV er, Lise Juhl? Kom så. Det er mig. Ja, kom så. Normalt det er bare en inkommensativ station, der sender landsdækkende over hele landet. Det er en halv time før klokken på den der tegn. Og vi vil løse. Vi vil oplyse, ikke Lise. Formålet er at give folk, som har psykisk lidelse, mulighed for at varetage en værdifuld rolle som journalist. Det var det. Og Torben Drejer, hvorfor gik du ikke og støttede Lise, når hun kom? Hvad sagde du sidst? Hvorfor gik du ikke og støttede Lise, da hun kom med ideen for et par år siden efterhånden? Jamen, måske er det jo at tage forskud på noget, jeg skal sige lidt senere. Men jeg har altid, siden jeg fik håbet, apropos det, der var i filmen, jeg fik håbet i 8. klasse, og indtil da var jeg blevet trådt godt og grundigt på. Jeg fik håbet i kraft af at møde en lærer, og der begyndte jeg at se muligheder. Han gav mig nogle muligheder, og derfor har jeg kæmpet for at give de mennesker, jeg omgives med, muligheder. Og derfor, Lise, da I kom med tingene, så synes jeg, der var en energi, og principielt så henvender folkeoplysningen sig sjældent til andre end folk, der bor i Rigskov
i EO og så videre, men det at folkeoplysning også kan henvende sig til psykisk sårbare eller folk, der er på kanten. Vi har for eksempel også, i den tid, jeg har været i folkeoplysning, været til at starte band, der spiller, hvor det ikke er psykisk sårbare, og det er personer med generelle indlæringsvanskeligheder. Og de får en stjernerolle i at spille. Så det er også at give håb i den sammenhæng.